Kassadirektør Michael Mortensen ønsker at forskønne Horsens Havn med flere kunstværker. Fredag den 13. december 2019 afslørede firmaet et markant bronzeværk af kunstneren Marie Rubenke på Jan Tøjborgs plads, også kaldet Havnetrekanten. Wannabe Mermaid er titlen på skulpturen. Værket, der forestiller en lille pige, som forsøger at iklæde sig et stort fiskeskind, fordi hun drømmer om at blive havfrue. Kunstneren har brugt cirka 6 måneder på at fremstille havfruen. Maria Rubenkes havfrue er omkring 1,5 meter høj og breder sig over cirka 2,5 kvadratmeter. Det er selv sagt op til den enkelte beskuer selv at fortolke værket, og mange, som har set det, fornemmer, at her er der et tidsaktuelt værk, som fokuserer på havmiljøet og den forurening, vi mennesker begår.